23.000. Så jeg tror, prisen er for lav. Så finder vi lige ud af. Men det er godt nok, der begynder at komme lidt fragt på. Delhi Bengaluru ser ikke godt ud. AB. Så lige slet den. Så skal vi have noget andet, det tager lang tid. Mangler Hubi. Hubli. Jeg vil prøve den. Jeg skal lige have et par videoer offentligt. Så har jeg nogle tips. Så har lige nogle skoletips. Jeg er under bukser på klokken 11. Så jeg går lige ud i køkkenet. Jeg gider ikke tage tøj på igen.
Jeg tager en skål chips. Der er en damn road, så tab en af gangen, fordi man kan ikke lige finde fire gunne. Jeg skal bruge min mund nu til at tygge de her chips, så jeg kan ikke snakke. Nej, jeg må tab en af gangen der, fordi så kommer jeg jo fremad. Så en af gangen, så får jeg jo en afgang hver dag. Yes, mine øjne er trætte, jeg kan ikke læse de der tal. Det er sådan helt udflydende. Når jeg finder en grøn dag, så har jeg jo en dag. Jeg må tage tyk de her chips.
Så der var en der, og jeg så det der Kanal 5 på YouTube. De har det der biljagt. Og det er også det der Københavns Kastrup Lufthavn. De der vagter. Der var simpelthen en mand, jeg ved ikke om han var svensker, og så var han simpelthen skidefuld. Han var skvattet, så var nogen, der ringede efter de der vagter. Og så stod han ved at købe en lille flaske vodka og sådan noget. Skidefuld og skumæt på flyet, så ville kaptajnen ikke have med. Så skulle han hente sin coke, og så skulle han skabe så åndssvagt, at jeg blev lagt ned på gulvet. Så det skal man altså ikke gøre. Man skal ikke møde op i lufthavnen, der er skidefuld. Eller der er jo nogen, det er jo alkohol, misbruger desværre. Altså drikker hård spiritus. Altså man drikker sådan en halv flaske vodka der. Eller en hel flaske, man er altså ikke helt sig selv. Så det skal man altså ikke gøre. Drikke en halv flaske vodka, så møde op i lufthavnen og gerne flyve. I hvert fald ikke, hvis man vælter rundt. Jeg kan gå på bænken og så. Jeg kunne sikkert flyve med de der lavpris. De der lavprisselskaber, hvor de sidder, så det er jo ekstra stresset, at folk sidder sig til. Man kan få SAS eller British Air, man kan få 500 kroner med eller sådan. København til London med Ryanair måske 700 kroner, så koster måske 1100-1200 kroner med SAS eller British Airways eller sådan. Men der er også 9-0, fordi det er det er jo inklusiv 10 kilo bagage måske. De der billige priser på Ryanair, det er altså ikke, det er altså ikke inklusiv 10 kilo hold bagage. Det skal man altså betale ekstra for.
Nej, mere. Det bliver bare 100 kroner mere, hvis man flyver Europa, for eksempel. København, Paris. Det koster måske 400-500 kroner mere med Air France eller sådan noget. Det er også noget andet, fordi det sidder ikke så tæt i flyet, sikkert. Så er det sikkert også bedre service, måske. Man kan have håndbagage med. Også bedre mad i flyet. Hvis man ikke har det så godt, så det er jo så, hvis man er ældre og får stress og sådan noget, så det er jo så ekstra stressende at sidde i fly, hvor folk sidder som silden tynde. Det er også nogle andre typer mennesker, der vælger at flyve Air France, British Airways, de der lavpris. Der er sikkert mere uro. Der er mere uro i de der lavprisfly, fordi det er folk, der ikke er vant til at flyve, folk, som har drukket og sådan. Og unge mænd, der tager afsted i grupper og sådan. Snakker og drukket og sådan. Sætter fik ordentligt en dag mere. Se hublig. Man kan flyve lidt og være, når for eksempel det der Air India. Air India havde fra København til Delhi, havde det 2.200 kroner som tilbud. Det er jo mega billigt, ja. 6.000 km der. Jeg tror ikke, der var nogle tider her mellem 6 og 7, jeg kan ikke huske det. Hvis jeg skal have et notepapir at sidde og skrive. Det der dyrt ved at rejse, det er altså ikke flybilletten. Det er ikke den der flybillet, for eksempel København til Rom, 1500 kroner med SAS. Det er ikke det der dyrt, det er hotelværelse. Hotelværelsen koster 1000 kroner om dagen, altså. Så man kan finde ud af noget, man kan sove sådan lige. Man kan godt klare sig, man lige sover sådan 3-4 timer. Men jeg prøver at lave sådan en
trolleykuffert, man kan vende om og tage på hovedet, og sidde og sove i. Telpose. Jeg skal bestille sådan nogle flyttetæpper. Har Lyborg også nogle tæpper der til 20 kroner stykket. Sådan nogle grå flyttetæpper. Det er halvanden meter gange 2 meter eller sådan. Det var jeg bliver nødt til at tygge det, jeg kan ikke snakke så godt, fordi jeg har ikke så mange tænder tilbage. Harald Lyborg har jeg der. Jeg lægger min indkøbskortøj. Der. Lægger. Ja, de er jo 1,5 meter gange 2 meter. 18 kroner. Så det kunne man godt lægge og sove i. Nej, den er meter gang 1,5 meter. Det er ikke 2 meter, men altså 1,5 meter er også... 1,5 meter er nok til at dække brystkassen og ens ben og sådan. Koster kun 5 kroner stykket her. Passer til de der telefoner, så jeg har altså ikke opgivet det. Så skal jeg have bestilt noget af det. Det er dem der, da du fragten er 350-300 kroner for de der flytkasser. Nu lige prøv at slette dem, så er det kun 150 kroner.
Det er med fragt. Der var en, der må tage en af gangen, fordi ellers kommer jeg så ikke videre. Den er 7.15. Torsdag var også mandag. Put der mandag på, for sjov skyld. Der var en dag. Jeg vil sige, så jeg får lavet en dag mere. Så mangler mandag.